Ad hvad? Ikke hvad? Ikke noget? Kom nu, ad hvad? Nej, jeg siger det ikke. Kom nu. Hvorfor skal jeg se mig selv, når jeg er så grim? Kom nu, hvad Nej. ad hvad? Hvad er det? Det er ikke noget. Sig ligesom Karl Bar. Pik er Gud! Hej, Line. Prøv lige at sige det igen, så kan du begynde at grine. Du er grim, Line. Det er grim. Pik er Gud! Pikken er mandens tempel! Du er så ulækker. Line, prøv du lige at sige det. Pik er Gud! Så, Ditte, nu skal du prøve at